Hej sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg til stemme med 2. Vi skal starte med 70-80 cm. Jeg går efter nogle gode runder med et godt flow, for at blive også fejlfri, hvis vi kan være det. Jeg har lige været i bad. Klokken den er lidt over 7 eller sådan noget. Og så er vi nede i stand her om en time tid, hvis jeg kan. Rosette! Nå, hvor er I gode! Det er det første 0-runde i 70. Ja. Thank you.
har været dygtig i dag. Det blæste i, så han fik mulen i klemme. Det tog mig mega sejt, ikke? Det var jo også. De var mega sejt. De var fucking seje. Han gik mega godt. Ja.